Og vi står så her i nyhederne, og vi har så fundet ud af, at der er en, der er blevet kidnappet i det sydvestlige Jylland. Og vi vil prøve at se mere ind til sagen nu på TV2 News. Så er blevet affyret rigtig mange skud i landet, så vi har så hyret en detektiv, som er kommet efterforskes. Tak fordi jeg må være her i dag. Grunden er, om det handler med hunden. Ved vi det endnu? Nej. Ved I, hvor det ligger? Omkring de der bygninger derovre. Ja. Tak for i dag. Jeg skal det nærmere. Hvad skete der? Jeg ikke husker. Jeg tror, jeg kommer til at kunne huske det nogle dage. Her, tag min jakke, så du får det lidt mere varmt. Ja. Jamen, så tager... Hvad satan sker der herovre? Satan. Det der, det skal på nyhederne nu. Vi har så fundet gerningsmanden, som der havde dræbt de to mennesker. Og vi vil så vise jer klippet, fordi at han gik fuldstændig sindssyg og begik selvmord, som alle som godt ved. Så dommen er blevet sat på mig i flere år nu, på de der to mor, der er gået snart, jeg ved ikke hvor mange år nu. Så det, den eneste måde, jeg kan komme væk fra den her verden, er at gøre det af med mit eget liv. Jeg står så her på TV2 News med detektiven. Hvad synes du om, at han begik selvmord? Altså, jeg synes, det er rigtig sundt for ham, fordi det var rigtig ikke ham, der gjorde den. Og det er stadig en vanskelighed med, at vi står stadig, hvor vi ikke har fundet gerningsmanden. Og det var så det på TV2. Vi står så her på TV2. Nu kommer der fraklips. Han begik selvmord. Altså, jeg synes, det er rigtig godt, fordi så står